Programmet præsenteres af Oddset. Bachmann, det bliver til en 5-1 sejr. Hvad er det, der lykkes så godt? Nej, det er holdet, som gør en stabil kamp. Vi følger vår gameplan til 100%, og det er derfor, vi vinder i dag. Jo, men som vi har efterlyst i andre kampe, så gælder det om at være 100% klar og parat og koncentreret i 90 minutter. Det hjælper ikke at spille gode 70 og så falde igennem i 20 minutter. I dag, der synes jeg, vi i næsten 90 minutter spiller godt og står kompakt og hjælper hinanden. Du scorede også et hat-trick. Det må have givet lidt ekstra selvtid. Jo, det var fedt. Det vigtigste var, at vi fik en sejr, og det var vigtigste var, at holdet de havde en god følelse inde på banen om, at vi stod sammen. Og det er selvfølgelig noget, vi skal bygge videre på, og så har vi en spændende kamp på tirsdag, hvor vi også kan have en sejr. Rent defensivt stod vi også godt imod. Var det ikke også sådan, du oplevede det inde på banen? Jo, 100%. Men det starter redan uppe vid danken, försvarsspelet, och sen genom hela hållet och där bak. Så de hade en eller två chanser i slutet där, men annars så spelade vi en god defensiv kamp. Och en flott debut i den nya utvänd, tror jag, måste jag säga. Ja, det måste jag säga. Men får läsa ett nummer på det. Nej, men det var fin. Det var fin. Men alltså, jag måste också säga att fansen idag, de höll... Det känns som att man spelar in i europeisk toppklubb. Man spelar ute och man har det här, det är som att spela på hemmabanan. Det var helt fantastiskt. Det var fett, men först och främst så var det fett den uppbackning vi hade. Vi har haft svårt på udebane, så lavede de bare Horsens stadion til CS Park, så det var fantastisk, og stort tak til alle fans, der mødte op her i dag. Hvad er det, vi skal arbejde frem imod nu? Er vinter eller en kamp på tirsdag? Jo, men det er klart. Den har jo selvfølgelig givet noget selvtillid i dag, så vi skal fortsætte de takter, vi viste i dag, og forhåbentlig gøre selvtilliden, at vi kan komme til at ride lidt på en bølge. Til mig ude af Aarhus. Men du vil ikke tage Aarhus ud af mig.